Når jeg nu skriver til jer i tide og utide, så er det jo kun fordi, jeg gerne vil i dialog med jer. Men Jyske Bank kan ikke forstå, at jeg gerne vil tale med Jyske Bank. Og når Jyske Bank ikke vil komme til mig og tale med mig, så må jeg jo komme til Jyske Bank. Og så prøver jeg på alle mulige måder, og det er gennem Finanstilsynet, Justitsministeriet, Finansministeriet og selv Statsministeriet. Men der er ikke nogen som helst, der tør at svare mig. Hvorfor ikke? Jeg siger bare, at Jyske Bank er dybt kriminelle, og Jyske Bank skal lukkes. Det her, det er der til en god film. Er der nogen, der vil lave en film, så synes jeg da bestemt, at I skal tage fat i mig. I kan ringe til mig på 22 22 77 13. Eventuelt så kan I også lige kigge på min hjemmeside, banknyt.dk. Der har jeg fortalt lidt om Jyske Bank. Og Jyske Bank er kriminelle, og det er der ikke nogen tvivl om. Jyske Bank har bestukket Lundgrens advokater til ikke at fremlægge min sag imod Jyske Bank for faktisk kriminalitet, svig og falsk, altså dokumentfalsk. Men Jyske Bank er ligeglade. De har betalt under hånden eller returkommission til Lundgrens advokater rigtig mange millioner, hvis jeg ikke tager meget fejl, for ikke at fremlægge min sag imod Jyske Bank. Men når man er Jyske Bank, så er man jo Danmarks anden største bank, og så synes staten åbenbart ikke, at banken må lukke. Staten har faktisk været med til politikerne. I 2013 har de vedtaget, at Jyske Bank må ikke gå konkurs. Men det, som Jyske Bank gør, det er grov overtrædelse af straffelovens paragraffer, og så skal Jyske Bank lukke. Men der er ikke nogen, der vil lukke Jyske Bank. Når der er ikke nogen, der vil lukke Jyske Bank, og alle sammen dækker over Jyske Bank, så er der kun sådan nogen som mig, der kan gøre noget ved det. Og jeg har altså tænkt mig at tage fat i alle ambassaderne, alle myndigheder, alle andre lande, og fortælle om Jyske Bank. Og Jyske Bank er en kriminel virksomhed, og det er ikke noget, jeg siger for sjov. Hvis Jyske Bank ikke har lavet dokumentfalsk eller bedrageri, så synes jeg simpelthen, at de skulle komme. Altså, tage fat i mig og sige, at det her er en jura. Jeg kan få 2 års fængsel, men Jyske Bank skulle lukke. Luk, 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 Jyske Bank. Men ja, det er jo bare min mening. Jeg synes, at der er nogen, der har et problem her, og det er altså også de danske myndigheder, det er Domstolsstyrelsen også. Når Domstolsstyrelsen deciderede faktisk med deres medlemmer, som Kurt Rasmussen og Søren Eibund, i hvert fald ikke har taget hånd om, at jeg har gerne have fremlagt, at Jyske Bank laver bedrageri og dokumentfalsk, mandatsvig, vandhjelmen, så er der et eller andet galt. I skal ikke bare ignorere mig alle sammen. Jeg har skrevet mail til jer siden 2016, og Domstolsstyrelsen og alle andre ministerier, Socialdemokratiet og hvad ved jeg, I har fået mail siden 2019, 1. maj, kontinuerligt. I har ikke svaret på én eneste mail. I har heller ikke anklaget mig for at komme ind i jorden. Hvorfor? Fordi I har et problem. I skal lukke Jyske Bank. Længere er den ikke. Farvel, Jyske Bank. Jeg synes, I skal lukke. Og så synes jeg faktisk, at der skal være nogen udefra, der skal sige noget. Kan jeg have det rigtig godt? Det er jo efterhånden lidt længe siden, jeg har lagt en video op, men nu kommer den. Hej med jer. Kan jeg have det rigtig godt? Det er jer mod mig. Staten. Og jer mod mig. Alene. Jeg klarer den da meget godt, gør jeg, ikke? Kan I ikke? Hej med jer.